Hvor er vi? Ude i skoven. Jeg mener, hvad laver vi herude? Vi er på vej hjem. Greg, jeg tror, vi farer vildt. Vi skulle have lagt et spor ud eller noget. Jeg kan lægge et spor af slik for mine bukser. Hørte du det? Ja. Tror du, det er en eller anden vanvittig galning med en økse, der venter i mørket på uskyldige ofre? Greg! Greg! Ah. Greg, du får også problemer igen! Ah. Lad os bede ham om hjælp. Nej, lad os ikke bede ham om hjælp. Men Møj, skulle vi måske have bedt ham om hjælp? Måske jeg kan hjælpe jer. Jeg mener, I er jo faret vild, ikke? Hvad i alverden er det, der sker? Jo, du slår dig selv i hovedet, og jeg svarer på dit spørgsmål, og... Nej, Greg. En fugls hjerne er ikke stor nok til bevidst tale. Hey, hvad sagde du? Jeg mener, jeg siger bare, at du er underlig. Altså, unormal. Jeg mener, altså... Åh, hold op med at tale til den word. Den? Hvad laver I her? Ude med sproget! Og vi ses senere. Farvel. Vågn nu her. Hvad end du laver af din egen sag. Vi vil bare gerne hjem med alle vores arme og ben i behold. Skoven er ikke noget sted for børn. Ved I ikke, at udyret er på ferie? Udyret? Det ved vi ikke noget om. Vi er bare to vildfarne børn, der prøver at finde hjem. Nå, men velkommen til det ukendte, drenge. I far mere vild end I aner.